god effekt, hvis man ligger og filmer inde i bilen. Ja. Man skal lige se, hvordan det er. Jeg har en appelsiner. Ja, tak. Men jeg har puttet en i. Så ligger der lige en her, vi kan bruge bagefter. Hvor mange har det her? Har du nogensinde set appelsiner blive brugt sådan lidt? Øj. Far. Og nu står vi her, og Dane the Bandit skal til at fyre en kanon af her. Og det er så på en af dem, han ikke kan lide bil. Så vi smadrer lige hans bil, ham han ikke kan lide. Der er noget gæld, han ikke har betalt. Der er noget gæld, der ikke er blevet betalt sidst, og der er forskellige andre ting. Men nu går han der i hvert fald amok. Så se, om jeg kan følge ham. Det vil ikke skide den der vindsvæske. Mandens Volvo. Den pæne gamle Volvo. Så skyder han bare en bil. Hey, vent lidt. Det kører jeg ikke. Var den anden? Så skal du fandme lære at betale. Men så skal vi finde et sted at tage hen og drikke den gammel øl. Hvad for noget? Så skal vi finde et sted at tage hen og drikke den gammel øl. Hvor i aften? Ja. Det er godt. Hvis vi faktisk ikke har taget den med og drikke lidt over, så bliver jeg fandme gå. Frank Daniel! Fyr til den! Frank Daniel! Så ikke gassen op. Nej, jeg har ikke lyst til at sige det. Nej, du skal ikke smide noget. Gå du ind og give den en gang, så? Går du ind og gør et eller andet? Ja, gør det vel, Søren. Gå ind og puste tanken. Var det benzin? Ja, Var det gas? Og var det benzin? Ja. Og en gang tager vi op, når vi skal ud af Norge. Ja. Ja, det er Sedoden. Jeg har også bare taget speederen i bunden, hvis du starter. Og så den med. Kør den ned deroppe fra, så.